region angang. Gift aldrig med en tjener eller en musiker, sagde han. Ja, og havde han ikke ret? Det var det, jeg prøver at finde ud af. Venner, frygt ikke, jeg er hos jer! Jeg er en fuglefinger, ja, og glad jeg er. Hey hop, sa, sa, jeg lukker for de fugle små, og fløjten klang, de lysker må. Jeg kommer altså bare for at hente min bil. Fornuftig, min dreng. Du trænger også til at komme til hjem på en gang. Ja, nu skal vi ikke være fanatikere. Vel, må vi få to festlige bajer?